Hey folkens, velkommen til et nyt afsnit her i Stranded Deep, hvor jeg hygger rigtig meget. Jeg har overlevet i over 50 dage, det er fuldstændig vanvittigt. Og sidste gang, der samlede jeg en masse ting i et skibsfrag. Herovre. Gigantisk. Og jeg fandt alt for mange kister. Jeg føler, jeg har rimelig mange kister her. Men nu hvor jeg alligevel er her, så kan jeg lige så godt samle noget træ, fordi det skal vi jo altid bruge. Og jeg skal jo faktisk tilbage snart, fordi prøv at se. Vi har et problem. Jeg er ekstremt tørstig. Jeg er tørster. Og jeg kan høre en gris. Der. Hej. Undskyld. Åh, hvor er det synd. Okay, en smule flere palmer her. Åh, en flyvende palme. Det er nærmest hele mit liv i det her spil, det er bare at fælde palmer. Kom til mig. Jeg har også et lækkert hus derhjemme, vi har bygget. Så måske skal jeg bare bruge træet på at bygge en bro næste gang, og en landingsplads til en helikopter, som jeg ikke har lavet endnu. Det er et kæmpe projekt. Jeg glæder mig til at lave helikopteren. Okay, så lad os lige gå over til båden og komme nogle af de vigtigste ting ind. Vi skal jo snart hjem af, før det er tørst. Prøv at se. Tomme kister her. Ind med det der. Så skal vi have den her. Og prøv lige at se her. Den her kæmpe fisk, ikke? Den nakkede jeg sidste gang. Men jeg kan ikke komme den ind i en kiste, og den vejer sikkert så meget, at den får båden til at synke. En masse god træ her. Ved I hvad? Vi tager sgu en palme til. Jeg gider ikke risikere at komme hjem, og så mangle træ. Er den her allerede fældet, eller hvad? Ja. Okay. Det er bare en, jeg har glemt at hakke i stykker. Okay, det er sidste træ, jeg hakker i, og så sejler jeg hjem. Jeg er ekstremt tørstig, jeg bliver også snart meget sulten. Og skal vi så ikke lige tage nogle kister med? De her er bare tomme. Jeg har tømt dem, fordi at jeg ikke skal bruge de ting, der lå i. Prøv at se alle de her motordele og sådan noget, jeg har fundet. Det er helt vanvittigt. Alt det her har jeg derhjemme. Åh, jeg vil altså gerne have den her fisk med. Okay, jeg tager lige båden ud på vandet. Og så ser jeg, om den bliver tynget ned. Hvis nu jeg kommer fisken op på. Det tror jeg, den gør. Men det er et forsøg værd. Kom her. Yep. Og så er det sandhedens team. Kom her, Mr. Fiskemand. Den er altså sej. Kan du ligge her? Ja, ja, det er perfekt det der. Prøv at se, hvor glad den er. Spørgsmålet er, om jeg synker, når jeg begynder at sejle ud. Vi tager motoren i stedet for. Kom nu. Okay, sådan. Ja, ja, det kører. Vi kommer fremad. Og jeg skal lige tjekke, hvor jeg skal sejle hen. Min ø er... Er det den, jeg kan se herovre? Eller er det den her? Da jeg kommer hen, der sejlede jeg mod sydvest, tror jeg. Så jeg skal nordøst for at komme hjem. Jeg husker muligvis forkert. Vi giver det en chance. Please vær rigtig. Ellers kommer jeg til at fare vildt. Men det er fordi, det er nat, så det er ikke særlig nemt at se, om der er et hus på den ø. Jeg tror, jeg kan se mit hus. Ellers er det en plet på min skærm. Okay, jeg har ikke engang brugt halvdelen af min brændstof i den her, og jeg har kun fyldt den op én gang. Den sejler langt på literen. Ja, ja, se engang et flot hus, der er herovre. Man skulle næsten tro, det var bygget af en professionel håndværker. Så er vi sgu fremme på land. Lad os få smidt ankeret, så min båd ikke sejler væk. Wow. Og der er også en elinstallation, fordi der er lys. Så teknisk set er jeg også elektriker. Lad os bare lige ignorere det faktum, at det er bare en lampe, der kører på sollys, og den ikke er installeret nogen steder. Nu kommer den naturlige lampe, fordi solen er ved at stå op. Og nu skal jeg altså over med alle de her tomme kister. Det kan være, at vi kommer til at bruge dem til noget godt på et tidspunkt. Prøv at se her. Wow. Sådan. Ah! Ej, det mener du ikke. Hallo? Der er allerede et vildsvin. Jeg vil dø nu. Jeg skal lige op på en sten. Eller ind i mit hus. Au! Nej, nej, okay. Den går efter at dræbe mig. Herop. Sådan. Okay, kom her. Syge svin. Kan jeg ramme? Ja, perfekt. Kom igen. Kom her. Det gør mig lidt bange, det der. Lad være med at flygte, mand. Okay, nu kravler den op i min plante. Den er jo sindssyg. Lad os lige gå over og afslutte den her. Hallo? Dø nu! Ellers dør jeg. Giv mig noget vand, jeg skal have liv. Prøv lige at se. Wow. Lækker vand. En til. Sådan. Og noget at spise. Ej, der er også sådan en der. Den dræber lige før den skader mig. Sådan der. Okay, mad.
Hernede. Yes, der er masser. Perfekt, nu begynder jeg at regenerere liv. Og så er alt godt. Men vi skal lige have noget af alt det her træ over på min ø. Faktisk så kan jeg jo bare tage kisterne. Ja. Og mere træ. Og mere træ. Mere, mere. Ja, jeg har fundet sygt mange gode ting. Og som I kan se, så er der et lille hul i mit hus. Det er ikke helt færdigt. Mit træ, det skal lige stakkes her. Sådan. Fedt. Så lad os bare smide det herind. Fed træbunke. Sådan. En til bunke. Sådan. Der er også ler. Okay. Ler, det skal herover til det andet ler. Prøv lige at se, hvor meget ler jeg har. Det tager vi sgu lige. Og så kommer der en kæmpe bunke ler. Og prøv at se, hvor det skinner. Det ligner lort. Nå jo, jeg skal også lige huske at fælde de her ting, der er vokset jo. Ellers kommer der ikke nyt. Bum. Åh, kartofler. Dyrebare kartofler. Aloe vera. Og en pipiplante og noget ayuga. Og en kuawafrugt. Og så har vi nogle sten. De skal her meget hen til mit stenbjerg. Og boldene. Yes. Åh, en bold. Åh, den skal hen til sin boldvenner. Det er kun en af de mange bolde, jeg har. To, tre. Okay, jeg fik tre ekstra bolde her. Mere stof. Åh, man, det er bare frem og tilbage, frem og tilbage. Men prøv lige at se et flot hus. Og mit trofæ, det havde jeg ikke glemt. Vi skal jo have flere trofæer, fordi der er to kæmpe bosser tilbage. Og de skal op og hænge i huset også. Der skal hænge en her for eksempel. Det bliver godt. Spørgsmålet er, hvor jeg skal lave min helikopterlandingsplads. Hvordan gør man så? Hvor høj skal den være? Hvor skal den være? Jeg kunne også lave den her vej. Ja, det gør vi. Den skal være i cirka højde med båden. Sådan. Ja, nu bliver det også nat, så jeg har brugt hele dagen på bare at transportere ting her. Ja. En til. Bygge, bygge. Kæft, det er godt det her. Og en til. Ja. Okay, hvor lang skal sådan her bro være? Det må gerne være lidt længere end det der. Jeg skal have en stor bro. Lad os lige sove og få noget sollys. Sov. Lad os lige få båden herover. Vi skal lige teste det her mesterværk, vi har lavet. Anker. Hop. Skal måske lige tage fisken på land, faktisk. Så kan han ligge her. Ja, hyggeligt. Okay. Og båden er ved at sejle væk. Lad være med det. Vi skal lige igennem her. Jeg tror godt, båden kan komme igennem. Den er ikke for bred. Nej. Oh, goddammit. Oh. Okay. Den her vejbåd. Lad os bare tage motoren faktisk. Hey, hej hej. Det er sgu da smukt. Sådan. Åh, så er vi lagt til. Anker. Genialt. Nu behøver jeg ikke sejle op på en hver gang. Ikke fordi det gør den store forskel, vil jeg sige. Men det ser lidt federe ud på en eller anden måde, ikke? Men jeg gad altså godt lige gøre den bredere her, sådan så jeg kunne bygge min helikopterlandingsplads. Jeg tror, det er fordi, at der er for dybt måske. Okay, men så lad os gøre noget andet. Jeg snakkede på et tidspunkt om at lave en trappe ned her, og så sådan en terrasse. Så vi kunne også lave en bro ud her, hvis jeg havde lyst. Og det har jeg. Det er genialt. Ja, ja, det gør vi. Og så fra terrassen, så kan jeg lave en trappe ned til broen. Og jeg steg level i fysisk udholdenhed. Og vi skal have flere pinde. Det her er jo på en måde Minecraft i god grafik. Jeg er allerede tørstig igen. Okay. Nå, men det skulle da også på grund af alt det arbejde, jeg laver. Sådan en her. Og en til. Det kommer til at blive godt. Jeg kan mærke det. Prøv lige at se. Så har vi en terrasse. Okay, så skal vi have trappen. Virkelig flot. Sådan. Så skal vi have en bro ud. Den kan jeg så ikke få lov til at opføre, som jeg gerne vil. Det skulle have været sådan her. Nej, okay. Det her er så bare altanen. Der skal ikke være nogen bro her. Men hvor skal min helikopter lande? Sådan her. Så skal den stå her. Og en til. Der. Så nu har vi faktisk nok plads til at lande med en helikopter, tror jeg. Altså, jeg siger ikke, at man ikke kan lande hvor som helst, man har lyst til. Det er bare nemmere, når det er et helt fladt underlag.
Sådan. Det der irriterer mig lidt, at jeg vendte den forkert. Så skal vi have en trappe. Perfektion. Sådan. Fedt. Vi kan også lave et fyrtårn et eller andet sted. Det vil faktisk være en god idé. Men nu har jeg en helikopterlandingsplads, så det eneste, der mangler nu, det er en helikopter. Og hvor finder man sådan en? Spørger I måske. Det gør man ikke. Man skal finde delene til den. Og de kan kun findes et meget særligt sted, som jeg ikke har fundet endnu. Lad os lige bygge huset færdigt. Så lad os lige tage noget træ med, for en sikkerheds skyld. Vi kommer til at bruge det. Ej mand, der er mange pinde. Det er jo helt vanvittigt. Nu skal jeg bare bygge de sidste vægge og det sidste tag, så har jeg et færdiggjort hus med en terrasse. Here we go. Yep. Og så skal vi have et vindue her. Sådan. Jamen, det er jo episk. Nu skal vi bare lige have et tag. Yep. Ej, jeg er sgu stolt. Det her kan vi godt være stolte af. Hvem skulle have troet, at jeg kunne strande på sådan her ø, overleve i 50 dage, bygge et kæmpe hus og en bro herover, som er meget flot, og samle mange gule bolde. Men det skulle være en meget hyggelig overetage, vi har her. Så kan man... stå. Åh, der er lige en ting, jeg skal huske. Nemlig Mr. Fisk. Han skal da ikke ligge der helt alene. Kom her, Mr. Fisk. Han er min nye ven, og jeg kunne faktisk godt overveje at stege ham med det samme. Så skal vi ikke lige prøve det? Sådan, mega fedt. Fordi prøv at se. Så er der bare rødt lys over det hele. Det bliver ikke mere hyggeligt. Så hygger vi sgu i lejren. Og Mr. Fisk. Sig farvel. Jeg ved, hvor meget kød man får ud af ham her. Et stykke. To. Okay, det var ikke meget kød. What? Jeg vil egentlig hellere have beholdt ham faktisk. Han var sjov at se på. Men nu har vi så fået bygget nogle fede ting i dag. Det næste projekt bliver at sejle ud og finde nogle genstande til en helikopter. Men jeg er sikker på, at det bliver en stor rejse. Så hvis I gerne vil se det, så smid like på videoen. Og så må I have en rigtig god dag. Vi ses i næste video.